professionelle og de hjemlige amatører. Jordao. En foræring, synes jeg, er det danske forsvar. Jordao til 1-0. Det hele faldt på plads, da dansk fodbold i 1978 indførte professionel fodbold, og holdet kunne bestå af 11 professionelle. Der var bare et problem. Danskerne fortsatte med at tabe. Og igen en dansk forsvarsforæring. Landstræneren hed på det tidspunkt Kurt Nielsen. Han skulle blive den sidste ikke-professionelle landstræner og stoppede i 1979. Kurt Nielsen, dansk landsholdstræner, tager afsked. Og det er nok med noget vemod, at han overlader pladsen til denne herre, den nye landstræner, ikke mere end 38 år, er han Sepp Piotr.